selvfølgelig starter de ikke uden mig. Altså, der er jo en grund til at stille op, hvis sangen ikke er færdig. Det er da bedre at stille op et sted for ingenting. Der er jo ingen grund til at være med, hvis sangen ikke er perfekt. Bare her. Jeg venter her. Held og lykke. Hej hej. Hej Kjeld. Hej Tommy. Her er båndet. Tak. Hvor pokker har du været? Jeg skulle lige rette på det sidste. Nu skal du høre. Gitte Henning kommer ikke. Hvad mener du? Kommer hun ikke? Gitte har lige fået et stort job i Tyskland, så hun har mit afbud. Jamen altså, skulle hun ikke synge vores sang? Ja, men det kommer hun så ikke til. Jeg har brugt 8 måneder på den sang. Tommy, du kan synge den. Kan jeg synge den? Men altså, jeg skulle ikke være forberedt. Tommy, det er jo din sang. Du kender den bedre end nogle andre. Men altså, Kjeld, jeg har bare siddet bag ved klaveret. Jeg har talt med dem. De beholder sangen. Hvis de synger den, lad så fjerner vi den. Men jeg er bare... Tommy, der er ikke noget at være bange for. Kim Larsen er med, så han vinder jo ikke. Altså, ikke noget at være bange for, men nu er jeg sgu da først bange. Skide godt, Tommy. Jeg siger til dem. Tag den her. Velkommen til Dansk Melodi Grand Prix 1979. Og på scenen bag klaveret får vi komponisten, som også er solist. Han hedder Tommy Sebak. På et dansegulv slår John Travolta i en rock and roll. På diskoteket tager hun kejler, og der kan man se. Den står i kø og skære hver gang hun gør sin entré. Om dagen lever hun det hundeliv og dyrker skoleri som tidsfordriv. Men så når mørket falder på, er hun den, der står af. Hun kræver action, det er det samme hver eneste dag. Med garnityrer flugter fra en jockey uden hest, der disker op med nyt fra USA. Soul, reggae eller pop. Bakker lige en flit om dagen. Beethoven tager endnu sin bid af kagen. Men lad menuen hedder lidt bizarre. En disco tango a la carte. Det ene hit efter det andet. Igen og igen har du vundet vores allesammens hjerter. For 25 år. Du har haft en helt utrolig karriere. Og hvor vil verden være uden dig? Jamen, jeg vil nok være lige her. Ja, det vil de jo nok. Men ikke med det her dobbeltalbum. Kan jeg fortælle lidt om det? Jo, men det er jeg lige udgivet i en plade med rigtig mange af mine numre på. Det er dem med alle dine største hits. Ja, altså dem der har skrevet indtil videre i hvert fald. Jeg kender alle dine sange og dig så godt. Så jeg kan klart anbefale dem. Ja, men nu har vi også skrevet halvdelen sammen. Ja. Pladen er en slags afslutning. Det ved jeg nu ikke. Opsummering af 25 års flot karriere. Jo, men... Nå Tommy, tiden løber fra os. Og tak fordi du alt det du har givet os alle sammen igennem alle disse år. Hej Tommy. Der har vi jo chefen. Nu slås du.
Tommy, det var godt. Det var godt at blive mindet om, at vi ikke kun skal se fremad. Der er så travlt med at kigge frem. De der TV2 og unge værter og unge gæster. Jo. Jeg glemmer lidt imellem, hvor godt det er at kunne stoppe og se tilbage. Jo, altså, fødderne peger jo fremad. Nu hun er autograf. Ja, selvfølgelig. Jeg sidder selv til konen. Nej, det er til min mor. Ved du hvad? Hun har fulgt dig hele vejen. Værsgo. Ej, du er sgu flot. Et flot punktum. Hvornår er det nu det der deadline til Grand Prix'et? Tak, Tommy. Og tak for det hele. Filter jeg har tænkt på i længere tid faktisk at tage ud og sejle. Ja, selvfølgelig først når Annette følger hjemmefra. Man kan også tage på en dejlig biltur. Ja. Så er der mig at overveje. Man bliver nemt søsyg. Hvorfor sagde jeg jo det der i fjernsynet? Sagde jeg hvad for noget? Min plade var sådan en slags afslutning. Sagde jeg det? Nå, men så mener jeg jo bare efter de 25 år. Synes det er færdig? Nej, det synes jeg da ikke. Hvorfor siger du det så? Det ved jeg da ikke. Jamen, okay, vi er nogle gamle drenge. Hvad mener du? Vi er musikere. Jeg mener bare, at vi har så længe nok på Grand Prix-tronen. Og så bliver der nogle nye vinde, og så skal vi finde vores egen vej. Siger hvem? Kom nu og sæt dig ned. Ud med dig. Du er en bøgetosse. Du falder ikke en skid. Tommy. Det var et lortprogram. Ja, han blev god igen. Hip hurra, det er min fødselsdag. Det er i dag, den dag jeg kom frem og sagde, jeg kommer langvejs fra. Sig nu pænt goddag til mig. Sådan en dag som den i dag, den skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for, og ja, den er sikker hvad med dig. Det lød sgu da meget godt. Det lød for sindssygt. Ja, så kan man også spille det. Tommy, hvad så nu? Hvad så nu? Er du allerede i gang med næste konkurrencesang? Jeg skulle fandme allerede i gang, når den der kommer efter den næste. Det er nu. Det er nu. Nu kører det. Den der gang, putter den er helt op. Den der gang med lag og lag på stryg. Altså, kan du selv mærke det? Altså, jeg får selv nærmest skues ud af det. Kan vi høre noget nu? Hov, hvad var det? Hvad var det? Kan I høre det? Nej, jeg tror det var Joessen trompeten, der spiller der. Tommy? Rasmus! Skru ned! Hvad er det der? Hvad? Kan du ikke skrue ned? Hvad? Du er ikke engang musik der. Hej Rasmus. Bare sov ikke. På hele
dine øjne, så er vi på vej. Vi sejler over vandet og ind, drømmelandet du og jeg. Hvad synes du? Det er den bedste, du nogensinde har skrevet. Ja, er det ikke det? Altså, så er jeg med i Grand Prix. Prøv nu at høre, Tommy. Altså, jeg tror også, det kan gå hele vejen op. Altså, det kan godt være, at det bliver lige så stort en diskotango, eller måske endnu større. Tommy, vi kan ikke. Hvad kan vi ikke? Det er ikke noget herover. Det er bare med tiden. Prøv at høre, Tommy. Så hun tog dinosaurer med os to. Vi kan ikke stille nu op. Det jeg prøver at sige til dig, Tommy, er... Du har haft en helt fantastisk karriere med alle dine opsejlingsplader og... Tommy. Synes du ikke, vi skal lade de unge komme til? Altså, nu forstår jeg ikke. Men er jeg med, eller er jeg ikke med? Det er ikke noget, jeg bestemmer. Det er bare med tiden, Tommy. Hold kæft, mand. Sådan en bøgetosse. Hvad laver du der? Er der noget, jeg kan gøre? Nej, bare gå med dig. Er du stiv? Det skal du overhovedet ikke blande dig i. Jeg er jo ret klar over mange ting at gøre i den her familie, og for dig. Udover at du går rundt og stjæler cykler. Du er så fucking lærlig. Så er det godt. Bliv her, når jeg taler til dig. Det er Tommy. Hallo, Tommy. Er det dig? Hvorfor ringer du? Du har fået plads i Grand Prix, ikke? Nogen har ligesom meldt fra, og så kunne vi nå at finde 10 sange, og så kunne vi nå at finde noget nyt. Mener du det? Ja, for helvede er du med. Og så er du for at være klar, ikke? Ja. Farvel. Yes! Tommy, sæt afgang. Ja, nu vi skal til sang nummer 8, Tommy Sebak, og han har nok været en af de mest rutinerede deltagere. Så velkommen til Tommy Sebak med Under Stjernen for Helvede. Jeg sætter mig på kanten af din seng, og du ler til mig. Verden svinder ind til ingenting, når jeg ser på dig. Du ligger ligesom ud så stille, og virker ubeskriveligt lille imellem dine mange sjove. Men i drømmelejen finder vi to veje. Sejler
er det afgjort. Og vinderen af Dansk Melodi Grand Prix er Tommy Sebak. Mine damer og herrer, Isam var færdig med alle hans bedste sange bag sig. Og derfor er jeg så stolt at kunne præsentere for den mand, jeg har troet på hele vejen. Hele Danmarks Mr. Melodi Grand Prix, Tommy Sebak. Tommy, hej. Hvad sker der? Det er godt. Altså, hvad nu? Jeg kører lige så snart igen, jeg får over alle skrifterne for alle andre lande. Og alle vinderne er Next Generation. Og nu snakker de igen om, altså hvem snakker om? Den internationale pres. De siger, du er for gammel. Det går ikke, vi kan ikke være gamle i Irland. Jeg har jo den alder, jeg har. Tommy, jeg har bakket op hele vejen, ikke? Tommy, kan ikke fejle nu. Forstår du det? Tommy, nu skal en kraftedme søde dig. Men det er jo en god sang. Det er sgu fuldstændig lige meget, det er en god sang, Tommy! Det her internationalt Melodi Grand Prix. Hele verden ser med. Jeg ser min høje klasse røg for dig. Og hvis du lykker det her, så er det kun dig, der rører ned. Prøv at høre, Kjeld. Et nyt vers, eller flere nye vers, altså måske på engelsk, det kan være det meget bedre. Tommy, vi kommer med den på dansk. Ja, men de unge, der gerne vil have den på engelsk. Vi kan sagtens skrive den om. Vi kan godt gøre det bedre, Kjeld. Tommy, hvad sker der? Du forstår det jo ikke. Kan du høre det? Høre hvad? Det lyder af helvede til. Hvorfor lyder det sådan? Hvad mener du? Det er sådan, det lyder. Det er en fantastisk sang. Hvad er der er galt? Det skulle være lortarrangement. Det er dit arrangement. Hvorfor har du ikke sagt til mig, at det er noget lort? Tommy, du må ikke lave den om. Se om du vil. Det er den, du har vundet med. Det er den, du skal ud og spille med. Jeg kan sgu da ikke tage til internationalt med det der. Jeg synes, den er god. Dig. Slap nu af, Tommy. Tommy! Undskyld, Kjeld. Men ærligt talt. Det her er min sidste chance for at gå hele vejen. Og nu er det fra Danmark med Tommy Sebak med Under stjernerne på himlen.
Nej. Ikke igen. Nej. Endnu et 0 til Danmark. Igen uden en eneste point til Tommy Sebak. Det er en katastrofe. Som de fleste godt nok ved, så passer Tommy sang bare ikke i åndernes tid. Jeg har altid haft en mening, at det altid er bedst at have en far. Men du kan ikke løse det. Jeg kan ikke løse det. Far, jeg flytter. Far, hører du overhovedet efter, hvad jeg siger? Så siger jeg no! Fuck, det er pis, mand. Rasmus! Tommy! Det er godt at se dig. De venter. Det er nu. Nu? Ja, lige præcis. Altså, klokken er 12. Jamen, hvad så med lydprøverne, og jeg skal ind og sætte mit keyboard op, og det skulle da fuldstændig lige meget. Du stiller du ind, og så står du og mimer lidt. Ikke? Du spiller bare playback. 2 numre, så får du 5.000 kroner. Ikke? Det bliver grineren. Ja, Tommy, det er bare for sjov jo. Ikke? Mine damer og herrer, I kender ham her fra fjernsynet hos mormor. Mr. Melodi Grand Prix. Hele Danmarks Tommy Sebak. Hun er en stjerne på et dansegulv. Slår John Travolta i en rock'n'roll. På diskoteket tager hun kejler, og der kan man se dem står i kø og skæve, hver gang hun gør sin entré. Om dagen lever hun et hundeliv. Hvor finder de alle sammen? Hvem? Altså, du ved, dem der plejer at være her i gamle dage. Det ved jeg ikke. Tommy, jeg lukker snart.
me, I'm a lucky guy. I'm gonna meet my love tonight. Oh me, oh I'm a lucky guy. Oh, you should see her eyes, those big brown lucky eyes. Oh me, oh I'm a lucky guy. I ask her if she'll marry me, she might say no, but I don't care 'cause I love her so. Oh me, oh, lucky guy. Tommy, vi lukker nu. Tommy, Tommy, vi lukker nu. Vil du have en sidste inden vi går? Tommy. Far? Whisky cola. Hvad siger du, far? Whisky cola. Whisky cola. Far, jeg er lige her. Hvad sker der? Jeg er her nu, far. Ikke? Hej Tommy. Hvad sker der her? Tommy, jeg er her, fordi jeg er din ven. Fordi jeg kender dig. Fordi jeg elsker dig. Og vi vil dig kun det bedste. Vi har fundet en behandlingshjem for folk med alkoholproblemer. Så vi har betalt, så... Hvad fanden er det her for noget? Hvad er det, der sker? Hvad? Kjeld? Tommy, det tager 12 uger, og det er frivilligt. Og det eneste, du skal gøre, det er at møde op. Hvad er det her for noget? Jeg er her for at hjælpe dig. Med hvad? Med at forstå, at du er god nok. Du har noget nok. Jeg har fandme altid passet på mig selv og på dig. Ja. Men nu skal du gøre det her. For dig. Tommy, hør nu her. Sidste chance for at synge med. Du skælder mig hele tiden ud. Du hisser dig op og skærer tænder. Men hvorfor det er mig, der står for skud? Skulle vi ikke være venner? Du skælder mig hele tiden ud. Og det er der ligesom noget galt i. Hvorfor det er mig, der står for skud? Rigtig mange tak for i aften. Rasmus? Hej skat. Hej far. Den er meget hyggeligt her. Ja, den er meget hyggeligt. Men vil du have en bajer eller noget? Nej, ellers tak. Jeg drikker ikke. Ja, men det er også fornuftigt. Jeg har skrevet brev til dig, far. Jamen Rasmus, jeg har da ikke fået noget. Nå, du har det der. Tak, skat. Det var da ikke mere, jeg skulle læse det nu. Nej, kom hvis du har lyst. Jamen skat, altså jeg ved ikke rigtig, om jeg skal læse det nu. Okay. Men far, jeg skal tage hjem af nu. Jamen skat, vil du ikke med op?
og sover, skat. Altså, hvis du har lyst. Nej, ellers tak. Jeg skal hjem. Jeg kunne altså sove godnat sammen for dig. Det behøver du ikke, far. Ja. Okay. Men hvordan går det med dig? Ja, det går meget godt. Hvad med dig? Jo, det går da meget godt. Det er jeg glad for at høre, skat. Ja. Men far, jeg skal... Skat. Kære far, grund til at skrive det brev, fordi du ikke vil lytte. Jeg er så bange for at miste dig, og du ikke vil finde tilbage til mig. Du kan ikke leve sådan. Din krop kan ikke forstå det. Vil du være sød og stop, far? Kærlig hilsen, far. Goddag. God eftermiddag. Og velkommen til. Men altså, jeg har bare fået at vide, at jeg skulle dukke op fra mine venner og familie. Må vi om deres navn? Altså, jeg ved godt, hvem du er. Men jeg skal spørge. Tommy. Er du klar, Tommy? Det var godt. Følg med mig. Mange tak.